Halløj, og velkommen til. I dag der leger vi lidt med nogle glitches, som Nufi han har fundet på nettet, som han så først ind demonstrerer i Playground og i Creative. Så det startede med at gøre, det buggede lidt, og vi fandt ud af det til sidst, og så misforstod jeg lidt af en af boksene. Og så spiller vi så sådan helt normalt, og så har jeg prøvet dem begge to en gang hver. Den ene fik jeg gjort på en modstander, den anden fandt ud af, at den fik vi sgu ikke lige gjort på modstander, så ville jeg prøve at gøre den på mig selv, og den var voldsommere, end jeg havde forstået, som Nufi sagde. Jeg mistede, hvad han sagde, så det var voldsommere, end jeg havde regnet med. Så, ja, det får jeg se. Det var egentlig nogle harmløse, kan jeg ikke vil jeg kalde det. Den ene er lidt voldsom, hvis man kan få det til at se for en enemy. Den anden, den er ikke så galt. Ja, vi prøver, I får dem at se. Ja. Har du fundet flere end en, eller hvad? Der var jeg så et par stykker. Så spændende, om de virker. Altså, det er noget med Shockwaves at gøre. De er blevet tilbage som normalt nu. Jamen, det er det ikke. Okay. Det er Mosfredi selvfølgelig. Jeg er stupid. En gang til. Ja. Yeah. Jeg kommer lige stille over. Det er ikke der redeploy det her. Så det, ja. Det, jeg løber bare. Hvis det var sådan her farm i det normale spil. Kæft, det ville kunne noget. Jeg burde lave et game mode, men det kunne faktisk være lidt sjovt. Så man ikke skal gå og farme så meget. Jeg har slet ikke farmet endnu. Altså sådan, det tror jeg er 10 gange farm rate eller sådan noget. Det er helt vildt. Nå, 50 for et slag. Ja, nemlig, ja. Det kunne de godt lave som et game mode, faktisk. Så godt, så lige mig alle har fuld match, men så, altså, det gør det også bare mindre grindy. Ja, det her overalt, men det var lige for at vise sådan, så skal jeg lige skifte til sådan her. Og så skal jeg... I'm on top of the roof! Wait, what? Hallo. Wait, what? Men altså, hvis du bare lige prøver at bygge vildt højt op, og jeg har båden under, så... Nå, rød den så... Så man kan sådan køre ind under en buildfight, og så bare... På high ground, ja. Holy shit! Jeg heldte ikke en gamer til at lave 90's, det må jeg indrømme. Selvom det er heller ikke helt 90's, det er sådan en... Ja, det er sådan en held. Det er bare op. Ja, der mangler lidt nogle væg, men ellers så er vi der. Går op. Så skal du sætte dig i midten af den. Altså i det sæde i midten, og så lave en cone, og så bare hoppe ud. Jeg skal lige huske at sætte hoppe ud. Og så kan man ikke være der nu. Okay, jeg gjorde det forkert nu, jeg gjorde det forkert. Nej, wait, what? Okay, jeg skal man være helt inde i konen, det skal man nok. Jeg tror, den skal være i midten. Måske, hvad, kan du sætte gulv egentlig? No. Ja, det kan være. Oh. Det er måske lidt for voldt til parkering. Nu ser jeg noget bobber i hvert fald. Wait. Wait a minute. Hvad laver den? Hvorfor hopper den? Wait, wait, wait. Det er fuglen. Prøv at se, nu er den stoppet, så sætter jeg gulv, så hopper den. What the fuck? God. Okay, altså jeg går... Ja, det er okay. Det er godt, vi kan få det til at lykkes. Men vi kan kun gøre det én mand jo. Hvis man skal sidde på det sæde der. Jeg tror, det er det, men jeg tror, den skal være sådan... Så man faktisk sidder inde... Under konen. Så det vil sige, jeg skal vende... Vent lige, jeg prøver lige at bygge mega højt op, køn. Okay. Vent lige, Kæft, der er fart på! Jeg tror, man skal vende den her. Ja. Ja, nu er jeg middle seat. Okay. Men er der en PC i det her? Ja. Tror jeg. Nej, det ved jeg faktisk ikke. Wait, man kan kigge ud over her. Wait, what? Okay. Ping. Jeg skal lige 100. Jeg er oppe ved dig. Hej! What the f... Det virkede. Jeg tror det man gør gør forkert. Jeg tror den skal vende sådan at man er ind under konen, så du siger altså at spidsen af båden skal sådan være inde i et hjørne. Det var ikke den der. Hvorfor vil jeg har så mange keys rundt omkring. Det står bare sådan random. Her var der her rift nu, helt roligt. Hvad er der i den her? Det er utrolig rolig. Det er lidt spændende sager der her. Tiny. Jeg var for nylig inden sådan lige og rullede lidt op. Der havde vi sådan en kist med en... Get in car. Med en SMG og en... den der rocket launcher med græskar på, vi brugte til et eller andet på et tidspunkt.
Wait, what? Hvad skete? Jeg røg ingenting med. Nej, men jeg kan lidt regne ud, hvad der så... Jeg kan lidt regne ud, hvorfor det sker herinde. Fordi hvis man gør det i en game, ja, så ville du have været død sådan 1000 meter op i luften. Wait, what? Hvad gør man? Bare rift dem? Eller rift dem? Jeg rydder mig ud af bilen. Jeg bliver normalt riftet, og ham inde i bilen, han bliver skudt til månen. Og dør. Wait, what? Så hvis man har sådan en rift, og man kan komme tæt på nogen i en bil, bare riften, så var bare sidde en busk og vente på, der er nogen, der kører forbi, så bare er det... Holy shit. Det har faktisk været optimalt, hvis vi spillede i går nu. Fordi der var det der unvolded game mode. Og der er rift. Sådan en af os kan få en anden med ind i vores bil, og så køre hen til en, der kan rift. Og den anden så klar. Så kan det nok godt lade sig gøre. Vi får ikke nogen ind i vores bil. Hvis jeg er for at køre rundt med en eller anden i en bil, sådan random, fordi det tænker, man er gode venner. Men så er det heller ikke fedt at gøre. Det skal være, fordi man sådan hvis man... Jamen, der er også nogen, der går ind i ens bil for at prøve at skyde en. Fordi de tænker, ja, hvis man sidder, rigtigt, altså... Men... Oh, han er cracked. Han er meget cracked, ham der. Du også. Nej! Han er også cracked. Han er headshotet, ham der. Fuck! De begge to er open. De er udenfor. Hallo. Altså ham der, han... Der var han low. Er du også? Meget low. Han er meget low. Okay. Ja, han er der, ham er begin. Jamen helvede, altså. Jeg tror, jeg har gjort mere skade end dig, og du har dræbt 3. Jeg har dræbt 4. Reaction? Okay. Kunne nærmest ikke vinde, hvis du ikke havde en shotgun, eller hvis du ikke havde en shockwave boo. Ja. Og de var også nemme at finde, men det var bare, de blev bare kedeligt at kunne spille med den. Ja, det var sjovt nok lige et par dage, men en uge var alligevel længe. Ja. Men jeg synes stadigvæk, altså jeg ved ikke, at det var ikke... Fiskeugen var kort. Det var den bedste, der har været, og ild har stadig været den værste. Ja, 100. Den er taget. Den er åbent tit. Nå. Ja, jeg gjorde præcis det samme som dig. Så det er også det der hul, det er lidt større, det plejer, men det er fordi, det er nogen, der har smadret kisten efterfølgende. Så den må køre den ned eller et eller andet. Så er lige Big Stone. Bæh. Du kommer bare for at smadre biler, har man været en gang i. Hvorfor? Hallo? Han sælger en Rift, gør han ikke? Jo, men hallo? Stop. Kan du prøve at sætte dig ind i bilen? Det tør jeg ikke. Ja, stop. Ja. Du tør ikke sætte dig ind i bilen. Men se, hvis du går væk fra. Nu kan du tør ikke. Oh fuck, wait. Nej, dig. Jeg var bare dit skjold. Han har 20 op i ham, den anden. Nu fik det også heldig. Ja, nu skal vi have dem ind i bilen. Kønne, jeg spurgte om du turde ikke at sætte dig ind i bilen, og så siger du ikke noget, jo. Hvis du bare siger nej, så går jeg da væk. Jeg har 2 blå tags. Jamen, så vil jeg gerne have den ene. Det er bedre, den her drum shotgun. Ja, her. Lol. Wow. You got debated. Kønne, it's not my day today. Hvor er han ikke? Han du. Jeg skal prøve at mække det. Shocker! Har du ikke fået med en pomme? Lige teleport. Jeg tror sgu mere, det bliver et forsøg, end det bliver en realitet. Men vi skal nok prøve. Men det er en mærkelig bug. Altså sådan, hvorfor er det en ting? Ja, men... Altså, ja, det er faktisk ret mærkeligt, fordi Fortnite, de plejer ikke at være et spil med box i overhovedet. Så altså, at der er sådan en ting, det er lidt mærkeligt. Nej, men jeg synes bare, der er nogen box, man måske godt kan forstå lidt. Ja. Men den der, at når man, du sætter dig i en cone, og du hopper ud af den, når man, så skal du nok helst bare op af. Ja, at den anden giver mere mening, den med riften, at man så bare bliver røget ud af den. Ja, præcis. Men når alt kommer til alt, ved vi jo ikke en skid. Nej, vi er faktisk ikke så kloge. På en god dag, så middel IQ måske. På en god dag, så kan vi, skal vi lige presse et par hjerneceller sammen. Ja. Jeg hørte kø. Det var det.
Ja, jeg skal få noget om, fordi jeg synes, at det er lidt ærgerligt for dig. Jamen, det er det også. Det er synd for dig, når du får så meget gratis content. Ja, og så ryger det bare væk. Så ryger det halve vej i skraldespand. To mand. Den ene, han er ramt. 89 crack. Han er nok til at ramme ham igen. Det ved jeg faktisk ikke, om det er. Det kan godt være. Altså, jeg ved ikke, om han har gode penge. Det var ikke ham, der droppe mig. Der har han sikkert også, hvis han er med ham her. Ja, det var ham der har. Craig og Mels begge to. Hallo? Hey. Wait, hallo? Kan du høre mig nu? Hallo, ja. Hvordan? Hong Kong for the win. Ding Chong, Hong ja. Kong. Og Europa-forbindelsen er dårlig, så tager vi sgu til Hong Kong. They're very close on me. Yes. Det jeg lige skulle skyde en plante. Jeg tror det var dem. Don't shoot plant. Nej. Wow! Kill kill! Det er jo jeg er fucking OP, når jeg har kills på, jo. Nå, er det rigtigt. Jeg fik faktisk en chok, da du skød ham, for jeg tænkte, at det var hans mate, der var bag mig. Jeg troede ikke, du var her allerede. Jamen, jeg havde også, jeg havde sneaket op, men man er så fucking hurtig med chili, så jeg sneaker lige så hurtigt, som du løber. Så det var sådan... Ej, der fik jeg faktisk lidt chok, så det var her. Hvad lavede han? Hvor han var han bare sidder og ventede på... Hans mail, eller? Ja, det tænker jeg. Åh, oh, okay. En meget low derop. Og han er, okay, han har 6 HP med. Han rammer 4 HP. Nok, den ene. Og der er 2. Shit. Nice. Jeg kommer nu, Kim. Sådan. Helt gerne. Nakker den ene. Her har han død insta. Der var nede, en nede i den der boks før også. Ja, han er gået lidt væk fra. Jeg vil lov at lute ham, da jeg nakker. Og lige håber, han har rigtig mange mad. Okay, det var et stejl bjerg. Ja, med kæft, jamen, jeg glæder ned hele vejen, men det, der gik spillet lige tilbage til sine gamle vaner. Ja, det er mærkeligt, fordi what? I luften, det der. Low ground warrior! Det er bedre. Go on, kønne. Du kan vinde. Hvis du gerne vil det. Hvis du ikke vil det, så kan du bare tabe med vilje. Hvad laver han der? Ingen idé. Man kan gerne ud i zone, hvertfald. Det var ikke meningen. Okay. Han hoppede ind i mit skud. Ved du hvad det? Jeg skal simpelthen se det. Det tager vi da med, det gør vi da. I know you want to. FBI. I know you there. Da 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 da. I'll be there. Assassin's Creed. Da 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 da. Fungerer stadig. Da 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 da. Ej, det er det for altså, jeg vil faktisk sige, i de der momenter der, er den faktisk mere strong nu, end den var før. Ja, fordi folk forventer det fordi ikke så folk meget. Ikke... Nej, folk kan ikke komme tilbage. Nå, ja, det er rigtigt. Fordi før der var det sådan... Så de nåede at tikke to gange, så var de ind igen. Uanset hvor langt du sendte den næsten. Ja, det er rigtig nok. Nu kan de nærmest ikke komme ind. Ej, det er ikke nemt, hvis det er ned ad bjerg i hvert fald. Nej, præcis. Jeg er bare en gamer, kønne. Du er sådan, du er bedre, når jeg ikke er med. Altså, det er faktisk... Jeg tror... Når vi er endgame til sidst, så tror jeg faktisk, jeg vinder flere, hvor jeg er alene end dem. Det tror jeg også. Men så vil jeg hellere tabe alene, end jeg vil vinde. Nej. Jo, så vinde sammen med dig, hedder. Eller, nej, wait. Jeg vil hellere tabe sammen med dig nu, end jeg vil vinde alene, er det, jeg prøver at sige. Jamen, jeg kunne godt fornemme, at jeg var på vej ud af disken der. Væk fra Hong Kong. Ud ja. Over og bokser over pumps. Okay, må jeg godt brokke mig over, at jeg stadig glemmer at tage mit backbling af? Ja. Yeah. Okay. Brok noget lort! Så skal du også... Jeg skal sige, brokke. brok. Gider du? Men du kan nemt på high ground. Ja, det er ikke for den ikke på reelt plads, så er de nades og alt muligt, så nej, ikke nu. Jeg kommer også, gider du, Alton. Tak.
Det var så lidt. Skulle vi have en anden gang. Åh, de er på mig nu. Okay, Nufi. Sådan nu. Fuck. Okay. I kommer nu. Jeg går op. Åh. Oh. Cracket. Knocket. Let's go! Knap så let's go. Ej. Jeg ved ikke om low, men... Det var så okay low. Nej. Let's go! And they be like, oh my god, she was not there, man. Vent, er den overhovedet smadret derinde? Ja, det er den. Den gik i stykker. Ja, det er den. Pynne kan lige at pølle. Pølle. Og de har tjekket, der var her bare ikke. Pynne, havde du egentlig sådan et navn, du blev drevet med? Nej, det tror jeg faktisk ikke engang. Og hvis jeg havde, så tror jeg ikke, jeg havde fortalt det til dig, men... men nej, jeg tror ikke... Jeg tror jeg faktisk ikke lige, der var noget. Så til skolefodbold, og der havde vi trøjer med navn på. Nå ja. Og der... min gode ven, han hed Tvede til efternavn. Ja. Og så var der nu, så sagde de... Så sad de bare derude og råbte, Tvede elsker skidt. What the fuck? Jeg var og der var bare ikke rigtig nogen af... Der var bare ikke rigtig nogen af os, der sådan havde tænkt over det før. Faktisk. Det var meget sjovt. Hvad er der? Er der nogen, der rifter over mig? Jeg sætter bare ild til luften, kan okay. Så jeg prøvede lige at tage to skud. Det var ikke ud. Det kunne godt være, der var et eller andet kønne af en tønde. Altså, der var en gang, jeg gik jo ikke til fodbold. Men der er jo stadig fundet fodboldskole ved os. Mm. Så, og jeg bor sådan 100 meter fra halten, hvor det foregik. Så nogle gange over at kigge. Så sad jeg bare sådan og kiggede på. Og så var der en fra en anden by, som så han var sådan med der, fordi det blev kun afholdt der, ligesom det var slået sammen. Wait, er det en raptor? Okay. Så vil man sige, at jeg var en nisse, der sad og plukkede græs eller sådan noget. Wait, hvorfor er det, jeg bliver overfaldet? Hvad? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg kan... Wait, nu får vi spørge på det. Du vil ikke omtale mig i tredje, men jeg lige er gønt. Okay. Det var heldigt raptor, sådan de lige går imod os. Jeg er død her. Jeg er bækvoms. Yep. Begge to. I lander sådan et lortested, så de chokker ud. De shaker mig. Han kommer op nu. Jeg blev fuldt used and abused. Okay. Er på mig. Han var mister penge længe ham der. Han er 7 HP. Ej, jeg er smadret dem ellers, men jeg er lidt det. Nogle fisk eller noget her var længe. Jeg tror det er dem, der riftede. Jeg ved ikke, hvordan de har fået big pumps derude begge to. Jeg er bare glad for mit trick, det er jo dit trick, undskyld Nufi. Men jeg fik tricket til at lykkes. Det er jeg sgu stolt af. Jeg vil sikkert på angrebet af to raptors inden, der vil jeg fortælle min rigtig fin historie om mig, der var en nisse. Så havde den været der. Er du det, de kalder en fandango-rødder? Altså, det er ikke et spørgsmål, jeg regner med, at jeg vil blive stillet sådan... Nej. Jeg er på en højhæld i torsdag. Ja, jeg vil sige nej. Der ligger 117 wood herovre. Ej, overlov. Jeg har set det skin før. Ja, men det er i shoppen lige nu, så der er mange, der har det. Hvad er det? Bliver skudt i snæ. Vi kunne. Kan du have mistet heal, man? Nå ja. Nogle andre nu. Der er en livsende her. Oh, hvor fanden. Hej. God. En mere. Ja, jeg tror, han prøver at komme væk. Jeg har big shield. Nej, han prøver at komme ind nu. Okay, jeg er ikke regnet med.
45. Åh, den er lige godt. Jeg har lige reddet. Han er jo syg i hovedet, ham her. Vi skal næsten prøve at lukke nogen herned. Ja. Skal jeg lige prøve at lukke nogen herind? LOL! Han skal skyde mig. Jeg har brugt det. Ja, det var måske så episk faktisk. Jo, bare der er nogen der. Jo jo. Han var fuldstændig helt halvøj. Jamen han var meget forvirret, for han står og kigge på mig. Nok er ham her, der lige blev rebootet. Det var den forkerte, jeg droppede. Kom kæft, han blev også skrællet, mand. Det er selvfølgelig... Det gør ikke så meget for modstand heller. Noget nemmere, når han ligger nok. Kan I komme herover og sætte dig i bil? LOL. Okay, skal vi lige prøve det? Skal vi lige teste, om jeg faktisk dør? Men det gør du jo. Jamen så hvor højt det er fra. Den mig. Jeg skyder på cirka 1500. Lad et medkit til mig, det er perfekt. Send mig. Vent. Jamen jeg skal lige være sikker på, at du får komme med. What? Vent, hvor langt væk er det der? 1600 meter. Jamen kommer jeg overhovedet tæt på? Nej, det gør du. Nej, du kommer ikke ud. Jeg tror jeg er ude fra mappet. Jeg tror jeg døde inden. Okay. Men jeg har dit kort. Altså det havde jeg ikke lige regnet med, der ville ske. Det... Altså hvis det var sket fra en anden... Kæft, det havde været godt. Ja, det sker... Bare rolig. Ja, du har det kort nu. Bare rolig. Ja, kan jeg vinke til dig? Vent. Ja, I surrender. Vi skal lukke nogle biler. Det er da en uheldig måde at dø på. Altså, jeg tænkte, at det var perfekt, for der var et medkit. Vi var bare klar. Ja. Jeg havde advaret dig, der var no turning back. Jamen, altså, det der vidste du ikke, det ville ske. Jo. Er det? Ja. Jeg vidste godt, at du måtte ikke komme tilbage. Wait. Og derfor sagde du, at du skulle gøre det. Nu, for det vidste jeg sgu da ikke, at du vidste. Jeg troede, du sagde bare, at man... Det sagde jeg da også. Jeg sagde, at du kom så højt op, så man ikke kunne fat i dig. Men du røg så skævt ud, åbenbart. Det var ikke meningen. Nå, det er okay. Jeg har ikke kørt ordentligt efter i timen, kan jeg godt se. Okay. Teaming. De skyder dig alligevel. De har no respect. Bare lige sådan, du er klar. Ja, men pas lige. De er ligeglade. Har du det hurtigt? Er han den ene, der gerne vil vende? Øj. Prøv at se. Okay, jeg misforstod måske lidt, hvad det var, at det gjorde den glitch der. Det var lidt voldsomt, end jeg havde regnet med.